Hej. Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du kan arbejde med EFT til at behandle på dig selv. Mit navn er Sten Andersen, og jeg arbejder dagligt med EFT i min praksis. EFT kaldes også for tankefeltterapi. EFT anvender en let banken på udvalgte meridianpunkter i hovedet, på kroppen og på hænderne. Og først vil jeg vise dig, hvilke punkter der anvendes, og derefter vil jeg tage udgangspunkt i overordnet behandling af smerte, som mange mennesker lider af på et eller andet niveau. Jeg vil foreslå dig, hvis der er noget i denne video, der går for stærkt, noget du har brug for at arbejde ekstra med, eller noget du ikke forstår, så sæt videoen på pause eller spol tilbage og få gentaget, hvad der blev gennemgået. Du kan også vælge at se videoen flere gange. De punkter, jeg viser, er dem, du lettest skal huske. I min klinik anvender jeg yderligere punkter både på kroppen og på hænderne. Disse punkter behøves du ikke kende til på nuværende tidspunkt. Jeg vil undervejs også fortælle lidt om SUD-skalaen, der er en brugbar måleskala for, hvor meget EFT virker for dig. Den banken, du skal gøre, kaldes også for tapping, og den svarer til en let berøring, hvor du banker med spidserne af fingrene fra den ene eller fra den anden hånd. Det gør ingen forskel, om du bruger den ene hånd eller du bruger den anden hånd til at tappe med. Bruger du briller, kan det være en fordel enten at tappe med eller at sætte dem, så du kan komme til punkterne omkring øjnene. Punkterne ved øjnene er indersiden af øjenbrynene, det er ydersiden af øjet, og det er under øjet. Du skal tappe med 3-4 slag i sekundet, og du skal bruge 5-10 slag på hvert punkt. I mit arbejde anvender jeg altid håndkanten som første punkt. Håndkanten er punktet til afbalancering, og det kan altid bruges i enhver situation, også selvom du ikke laver behandling på dig selv. Derefter arbejder jeg med nedad ved at starte med toppen af hovedet, og her kan du med fordel tappe med flad hånd, indersiden af øjenbrynene, og du kan sagtens ramme begge øjenbrynspunkter med 2 fingre på samme hånd. Så er der ydersiden af øjet, og det er lige på knoglekanten, og du kan vælge enten at bruge begge hænder og tage ydersiden af begge øjne, eller du kan vælge kun at tappe i den ene side. Og det gør ingen forskel, hvilken side du vælger at tappe på. Under øjet, lige på knoglekanten, også her kan du vælge at bruge begge hænder, eller kun at tappe i den ene side. Det gør heller ikke her nogen forskel, hvilken side du vælger at tappe på. Under næsen, på hagen, kravbenspunktet, og det er placeret cirka 2 cm op fra den samling, der er nederst på kravbenet. Og du kan fint ramme begge punkter med 2 fingre fra samme hånd. Du behøver ikke være særlig omhyggelig præcis med, hvor du tapper, uanset hvilket punkt der er, bare du gør dit bedste. Huden virker som en trommeskin, og vibrationerne skal nok finde vej til det rigtige punkt, når bare du tapper i nærheden af det. Resten kommer med øvelsen. Under armen, cirka en håndbredde ned, 10 cm under armhuden og uden for midten af brystet. Ribbenskanten, og det er den nederste ribbenskant, det er her, hvor ribbenene samles. Og der kan du også vælge at bruge enten begge hænder, flere fingre, eller hele hånden, enten den ene side eller den anden side. Afslut med mirakelpunktet, der sidder på det yderste stykke af baghånden, midt mellem ringfinger og lillefingerknoglerne. Den anbefalede model er at tappe her i 3 minutter. Hvis du samtidig lægger hånden over hjertet og tager dybe vejrtrækninger, kan du opnå en dybere virkning. Vi har været igennem alle de punkter, du skal kende, og punkterne er altså håndkanten, det er toppen af hovedet, det er indersiden af øjenbrynene, det er ydersiden af øjet, det
Det er under øjet, under næsen, på hagen, kravbenspunktet, under armen, ribbenskanten og mirakelpunktet. Før du går i gang med at behandle dig selv, bør du undersøge, hvor kraftig din smerte er, og til dette anvendes SUD-skalaen. Og en smerte kan i det her tilfælde være alt fra fysisk smerte til belastning fra tankemøller eller psykisk smerte. Det er den negative påvirkning, som den aktuelle tilstand eller situation har i dit liv. SUD-skalaen virker på den måde, at du ud fra en skala på 0 til 10 skal angive styrken af din smerte. 0 er absolut ingen smerte, og 10 er den absolut stærkeste smerte, du på nogen måde kan forestille dig i den aktuelle situation. Smerten kan komme af mange ting, og jeg vil her kun gennemgå det at have smerte. Senere laver jeg andre videoer med, hvordan du finder dine stikord, og du kan nok også med fordel tjekke ud allerede efter du har set denne video, om det skulle være på plads. Først skal du sætte en værdi på, hvor stor en SUD-skala du har, eller SUD-værdien er, for din smerte. Den kan være over eller under 5, det kan være, den er 8, det kan være, den kan være alt fra 0 til 10. Mens du tapper på håndkanten, så sig, selvom jeg har smerte, så jeg skal acceptere mig selv. Det gør du mindst 3 gange i alt. Og i den forbindelse 2 ting. Det første, hvis du lagde mærke til, hvad jeg sagde, så var det, selvom jeg har smerte, og ikke selvom jeg er smerte. Forskellen er, at smerte ikke er noget, du er. Det er noget, du har. Og noget, du har, det vil du kunne lægge fra dig. Du vil kunne slippe fri af det. Også selvom det er angst. Den anden ting er, at hvis ikke du kan sige, så elsker jeg acceptere mig selv, så kan du i stedet sige, så er jeg god nok. Altså selvom jeg har smerte, så er jeg god nok. Du kan også vælge at arbejde med, selvom jeg ikke elsker mig selv, så er jeg god nok, og jeg elsker at acceptere mig selv. Senere. Vi går nu tilbage til at arbejde med smerten. Tap håndkanten, mens du vurderer den på SUD-skalaen, og så siger du efterfølgende 3 gange, selvom jeg har smerte, så jeg elsker at acceptere mig selv. Selvom jeg har smerte, så jeg elsker at acceptere mig selv. Selvom jeg har smerte, så jeg elsker at acceptere mig selv. Og flyt det efter tappen, så du tapper toppen af hovedet, mens du en enkelt gang siger, at jeg har smerte. Og du tapper 5 til 10 gange. Indersiden af øjenbrynene, jeg har smerte. Tap også 5 til 10 gange her. Ydersiden af øjet, jeg har smerte. Tap 5 til 10 gange her. Under øjet, jeg har smerte. Tap 5 til 10 gange her. Under næsen, jeg har smerte. Tap 5 til 10 gange her. Til hagen, jeg har smerte. Tap 5 til 10 gange her. Kravbenspunktet, jeg har smerte. Tag 5 til 10. Tap 5 til 10 gange her. Under armen, sig jeg har smerte. Og tap 5 til 10 gange her. Flyt til ribbenskanten og sig jeg har smerte. Og tap 5 til 10 gange her. Så lægger du hånden på hjertet. Tapper på mirakelpunktet, og så siger du jeg har smerte. Tag skiftevis dybe vejrtrækning og sig jeg har smerte. Og gør dette i 3 minutter eller indtil du mærker en ændring i dig. Ændringen kan være som en forløsning, og den kan vise sig på rigtig mange måder. Men du vil ikke være i tvivl, når den viser sig. Mærk, hvor din SUD-værdi er nu på temaet jeg har smerte. Optimalt skal den være på 0. Det kan være, at du skal arbejde med processen flere gange, eller gennem længere tid, før du har en god effekt. Det kan også være, at arbejde med smerten giver dig andre stikord at arbejde med. Og det vil du fint kunne. EFT har ingen kendte bivirkninger, og det kan ikke bruges for meget. Du vil med andre ord ikke kunne skade dig selv eller andre ved at arbejde med EFT på dig selv. Har du efter dette brug for flere oplysninger, er du velkommen til at besøge min hjemmeside, og det er stenandersen.nu, hvor du kan bestille konsultationer
eller du kan besøge meridiantrapper.dk, hvor du kan finde en omfattende guide til selvhjælp. God fornøjelse i dit arbejde.